det er helt uforståeligt, at det, det stadigvæk den dag i dag, at, at, det lykkes allerede på det tidspunkt i, i London. Ja, det, det, er svært for mig at forstå, at jeg som 20-årig, hvor jeg egentlig ikke rigtig vidste, hvad jeg lavede i, i, sporten, i forhold til, hvad jeg gør nu i hvert fald. det var meget bare at ja, køre på følelserne, og det var en, en meget følelsesmæssig bag en hele cykelløbet, så at det gik derfra med en guldmedalje, det er, Ja, det det er svært for mig at forstå stadig. Jeg drømmer om mindst to OL-medaljer mere allerede i i 2020 nu. Um, og derfra i 2024 ved jeg ikke uh, hvordan projektet og så videre ser ud lige nu, men i hvert fald i, i 2020 i Tokyo, der der går jeg efter to medaljer mere.